Vores lækkerdrejse skarp. Prøv at lave en meget større kurve om. Altså prøv at lave en meget større kurve. Du behøver slet ikke at rejse skarp, som du gør. Og vogn 12. Du ved godt, hvad man gør, ikke? Men altså, det er da rigtigt, som vi lige står og snakker om, at man sætter selvfølgelig i det daglige, så sætter man selvfølgelig og passer på at undgå at lave udskrivning. Og nu skal vi. Lille kobling med, og så drejer vi den anden vej. Ja. Du slipper lige hurtigt nok, morgen 12. Nej, det kom så. Du begyndte at have fingeren på ret køl. Trækker du håndbremsen. Slipper og styrer. Så kan du godt se, der skal du til at være en lille smule hurtigere på rettet nemt. Der er jo større bue, man tager. Det er ganske naturligt. Højre sving. Ja, pludselig så kan man ikke nå det. Ja, det er for sent, det er for sent at komme og begynde at ville accelerere, når du kommer ind på banen. Det har vi snakket om sidste gang. Højt skidt. Næste. Ja, og så slip. Jo, det var køling. Sådan. Og vogn. 2. Ja, og så bremser. Og slækker, og drejer, ikke? Og op igen. Det er klart, de biler her, hvor dækkene betyder selvfølgelig vogn 8. Kom så til venstre efter den, kom nu til venstre efter den. Prøv lige at give den der lille smule. I skal glemme, at det varer lidt. Der er en lille smule forsinkelse på. Et blødt tryk på speederen, og så holder man det tryk der. Fordi du får for lidt ud af det. Ikke fordi, at, som jeg siger, du får da godt nok en udskrivning, men det kommer tit meget sent. Og vogn 12. Og så hiver vi håndbremsen. Og så slipper vi. Vi må hellere få byttet plads der, hvor der skal byttes plads, vogn 2. Vi må hellere få byttet plads der, hvor der skal byttes plads. Tæt på at lave frastand der. Samtidig kan vogn 12 også få lukket den der lem ind til batterierne, eller hvad det er. Der er jo der, vi siger til batterierne.